Og action! John. Klokken er 10. Jeg er pissestiv og træt. Jeg er lige kommet hjem. Det lokale værtshus er lukket. Jeg har lige testet min kode ind. Men det kan jeg sgu ikke. Jeg skal ikke taste ind, mens I kan se min kode. Så der kommer en del 2. Jeg er fuld, og jeg er træt. Jeg er gammel. Jeg er gammel og træt fuld mand. Så jeg vil lige starte. Nu lukker jeg ned igen. Nu prøver vi igen. Men jeg vil lige sige hallo.